Hej Per. Nå, Per, jeg er glad for, at I er gået med til, at vi lige kan få lov til at stille jer nogle spørgsmål. Fordi at jeg selv skal jo for første gang i dag have prøvet at lave noget behandling i læben. Ja. Jeg har aldrig prøvet hverken at få Botox eller filler før. Og jeg synes egentlig, at jeg er en af dem, når jeg sådan går ud og skal sidde og kigge, hvem skal man vælge, hvor skal man få det gjort osv., så kan jeg godt sidde og tænke sådan lidt, jeg tør ikke. Det er jo alligevel noget, der skal ind i mig. Og så tænker jeg, nu har jeg talt med dig, og jeg er tryg ved det her nu, men jeg har alligevel stadig nogle spørgsmål, som jeg tænker, at dem, der sidder og kigger med, også kunne være interesseret i det. Og du har fået tænkt dig? Ja, det har jeg. Okay. Jeg er sikker. Jeg er sikker på, at det nok skal blive rigtig fint. Men mit spørgsmål går blandt andet på noget, som jeg ikke vidste, da det var, jeg først opsøgte jer. Hvad er forskellen på Botox og filler? Sådan helt simpel ting. Jamen, helt simpelt er det jo, at Botox, det er jo en gift i virkeligheden, og den afbryder kommunikation mellem nerven og musklen, sådan at musklen ikke kan trække sig sammen. Så derfor virker Botox på de rynker, man får, når man bruger sine muskler. Okay. Mens fillerne, de fylder op, ligesom ordet siger, og de virker på de rynker, som man har, når man er afslappet. Ja. Og derfor, de rynker, man har i hvile, virker filler på, og dem, man har, når man bruger sine muskler, virker Botox på. Okay. Og hvad er der så bivirkninger, når man Det er jo altid det, man skal gøre sig klart. Er det farligt? Ja. Og hvordan farligt? Og det er sådan, når man stikker hul i huden på folk, og det gør man uanset om det er filler eller Botox, så risikerer man at få betændelse, altså infektion, eller at det kan blive ud. Okay. Med Botox er der så det problem, at det kan løbe ned og påvirke nogle muskler, som vi ikke ønsker, det skal påvirke. Og for eksempel, hvis du bliver behandlet i panden, så kan det løbe ned og ramme dine øjenbryn, og så sidder de pludselig lavere, end du ønsker. Nå, og det er jo ikke så smart. Nej, det er klart. Der er det så det, at heldigvis, kan man sige, så er virkningen ikke permanent. Nej. Så der er indbygget tilgivelse, og tingene går over af sig selv. Okay. Og hvor længe virker det? Botox virker 3-4 måneder, skal man regne med. Men man behøver ikke at blive behandlet, før der er gået et halvt år. Okay. Filleren virker noget længere, afhængig af, hvor man sætter den ind. Det er sådan, at i huden virker den faktisk meget længere, end den gør i læberne. I læberne er det måske kun sådan en 9-10 måneder, mens nogle steder i huden kan man få en virkning op til 1,5 år. Okay, med fælderen simpelthen. Ja. Nå, ja, det er lidt. Men den forsvinder også med tiden. Okay. Nå, så har jeg altså også sådan, det har vi jo lidt snakket om, men til dem, som igen sidder og kigger med, gør det ondt? Ja, det gør det. Det er ikke smertefrit. Nej. Men så er det heller ikke værre. Okay. Og det allervigtigste er, at man ligesom slapper af. Og så har tillid til, at den, der giver en behandlingen, holder en pause, hvis man ikke kan holde det ud. Mm. Og så siger, stop, giv mig en pause, det der, det kan jeg ikke lide. Ja. Og samtidig så kan man jo altså lægge lokalbedøvelse. Ja. Man bruger normalt ikke at bedøve, før man giver botoxbehandlinger, fordi der er det simpelthen så overkommeligt, hvor meget smerte der er. Okay. Men til fillerbehandling, der er der mange, der foretrækker at få noget bedøvende creme, eller måske endda ligefrem lagt et blok, ligesom hos tandlægen, så man ikke kan mærke noget. Og i dag, der putter vi creme på mig, er vi blevet enige om? Vi putter creme på dig, og så er der faktisk også lokalbedøvelse i den type filler, vi bruger i hvert fald. Og det kan man få, de fleste fillers fås også med lokalbedøvelse. Okay, så det er egentlig bare stikket, man bliver generet af primært? Ja. Okay, det er til at have med at gøre. Og når du så siger det her med, at man skal have tillid til behandleren, så leder det mig lidt ind til, er der nogle ting, når man sådan skal gå ud og kigge efter det her sted, hvor man nu skal vælge at få det lavet? Er der nogle faresignaler? Jeg ved ikke, om man kan tage nogle faresignaler, men det er altid fornuftigt at bruge sin sunde fornuft, når man kigger ind. Altså hvis der løber en rotte langs panelet, er det måske ikke lige der, man har lyst til at lægge sig op på en briks. Men det, der er vigtigt, det er, når du skal have foretaget en botoxbehandling, bliver du præsenteret for en læge, for det er du faktisk berettiget til, og det er klinikken forpligtet til at gøre, ifølge bekendtgørelsen. Hvis du skal have lavet en fillerbehandling, skal du i det mindste have snakket med en sygeplejerske. Og du skal have 2 dages betænkningstid, uanset om det er Botox eller filler. Okay. Hvis du ikke får den besked, så er der noget galt. Ja. Du kan også på en kliniks hjemmeside se, hvordan har resultatet været af Sundhedsstyrelsens kontrolbesøg på klinikken. Har de fået kritik for nogle punkter, som du måske synes er så vigtige, at du ikke har lyst til at komme der. Okay. Ja, det er jo en meget god pointe, så man kan gå ind og kigge på Sundhedsstyrelsens hjemmeside Ja, du kan både på klinikkens hjemmeside og også på Sundhedsstyrelsens hjemmeside, kan du se, om der er ugler i mosen. Ja, det er meget god indikator. Ja, så var der noget andet, jeg tænkte på. Altså, hvis man nu gør det i mange år,
Hvis man nu, det er der jo mange, der bliver addiktet til det, når først de starter, ikke? Vil det så pludselig være sådan, for mit tilfælde, hvor jeg nu skal have lavet læbe, vil det så pludselig være, at den begynder at blive slap, når det er det aftager? Bliver huden så slap lige pludselig? Nej, ikke med de mængder, man giver det her. Det er jo ikke, det er jo ikke tallerken her, vel? Nej, altså, nej. Men det kan være, at du selv oplever det som, at nu er du blevet meget slap, fordi du har vendet dig til at være sådan meget fyldig der, så når du vender tilbage til det normale, så føler du, at det er fuldstændig forsvundet. Ja. Og det er godt at have nogle førbilleder, man ligesom kan konsultere og se, at man ser bare normal ud igen. Ja. Så er det bedste resultat det, der er usynligt. Ja. Altså hvor man ikke siger, hold da kæft, hun har nok fået lavet læber eller kindben eller et eller andet, men hvor man bare siger, ej, så du hende. Hun så da ret lækker ud af. Altså det er sådan, man skal tænke. Man skal ikke tænke, hun har fået lavet et eller andet. Nej. Men det er sådan, man kommer til at kigge på mig de næste 7 dage i hvert fald, eller hvad? For det er jo noget med, at jeg hæver op, ikke? Når man laver en især læber, altså, så kommer der en hævelse, og den er markant. Ja. Og derfor er det vigtigt, at man ligesom siger, nu lægger vi en plan, og vi lægger en forsigtig plan, det gør jeg som regel. Anbefaler, at vi starter med en som dig med en milliliter, og den plan holder vi os til. Ja. Og når det hele så er faldet til ro, så kan det være, at du kommer og siger, at du godt have det mere. Ja. Fint, så er du set, hvad det er. Ja. Og det, sådan er det. Og man skal altid lige give det et stykke tid, før man tager en beslutning for, om der skal ske noget mere. Det skal lige have lov at falde til og sådan noget. Ja. Så i morgen, så dukker jeg op, og så tror folk, at jeg har fået en på hovedet. Dukker den lige for en zoom-mand. Sådan er det, så må jeg være flot. Det er meget forskelligt, hvordan man hæver. Men lige specielt med læberne. Det er ikke så almindeligt med de andre steder, hvor man giver det. Men når man giver filler, kan der godt opstå noget hævelse lokalt i området. Det er forbigående, men læberne er særligt følsomme. Ja. Jeg var til forkonsultation jo for en uge siden, men i virkeligheden så er det 48 timer minimum før i hvert fald. Ja, altså de her type behandlinger, der er det nok med 2 dage. Ja. Altså botox og filler er det nok 2 dage, men hvis vi taler om egentlige operationer, så skal der gå en uge, før man kan give det, man kalder informeret samtykke. Men når det så er botox og filler, så er det 2 dage? 2 dage. Ja. Og nu ved jeg det jo godt, for nu har jeg jo siddet og haft den snak med mig. Hvad er det egentlig, man skal igennem på den her forundersøgelse? Formålet med en forundersøgelse, det er, at vi skal lære dig at kende, og du skal lære os at kende. Du skal finde ud af, hvad det er, du går igennem. Men fremfor alt skal vi vide, om du er rask nok til at få lavet sådan en behandling, om der er ting, vi skal tage forbehold for. Man må ikke være gravid eller arme, når man får lavet de her behandlinger. Der er visse sygdomme, man ikke må lide af. Og det er også vigtigt at vide, om man har blødningstendens. Så alt den slags ting skal vi jo have spurgt dig om. Ja. Også allergier er vigtigt at kende noget til. Samtidig skal du informeres om, hvad er det egentlig, du giver dig i kast med. Hvad betyder det her? Hvad er risikoen? Og det er jo derfor, du skal have et stykke tid at tænke over tingene i virkeligheden. Det er også vigtigt, at du har fået udleveret en skriftlig information på forhånd, så du kan stille de rigtige spørgsmål under konsultationen. Ja. Og så har du også et stykke papir med hjem, du kan kigge på, hvad var det egentlig, der blev sagt. Og det er jo det, der er formålet med en forundersøgelse. Okay, super. Jamen, jeg er jo egentlig klar til at gøre det også. Jeg er dødnervøs. Hør nu her. Vi tager os til over. Ja. Vi skal ikke skynde os. Dig eller noget. Altså, yes. Så vi tager det bare, og du styrer slet ikke. Yes. Du siger til, hvad du kan være med til, og så videre. Du var opdaget, det er sgu ikke så slemt. Godt. Helt da. Er det det? Smager ikke. Få os en med. Det var flot. Ja. Spærmingssmag. Det er det, jeg hører jo der. Nå, det var jo ikke så galt. Til gengæld så føler jeg lige nu, at jeg har den største andemund, og nu er jeg jo også rimelig hede. Men jeg er ellers rimelig god til at lave duckfaces normalt. Nu føler jeg, at jeg gør det
virkelig meget hele tiden. Men det har været slet ikke så slemt, som jeg egentlig havde forventet. Og jeg er glad og tilfreds og glæder mig til, at det lige falder på plads, så jeg rigtig kan se, hvordan det ser ud. Tak fordi I kiggede med. Hej.